Hej og velkommen til den her video. I dag er det blevet tid til, at jeg skal lave endnu en video fra min serie med min far, der hedder Far vs. Søn, hvor at vi udfordrer hinanden i nogle challenges og prøver lidt grænser af. Og i dag, der har du en udfordring med til mig igen. Ja. Ja. Så det er ikke en farlig udfordring. Nej. Det er måske en grænseoverskridende. Fordi at du skal smage 6 forskellige ting fra Korea, og det starter meget mildt, og så går det ud, og så bliver det rigtig ekstremt. Okay. Og som du ved, så har jeg været i Korea ude i bjergene, og der spiser de ting, som vi i Danmark overhovedet ikke kunne drømme om at spise. Og for dem er det en delikatesse. Jeg har 2 glas vand, så du lige, det er bare almindelig vand. Det tager smagen, og så... Det ved du godt, hvad det er, ikke? Og så har du 2 der med låg på. Ja, og det er en hemmelighed. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg selv vil være med til dem her. Okay. Så det her, det hedder kimchi. Og det er rødden gæret kinakål. Når man tager låg af, så kan man se, det som bobler, fordi det er sådan. Så det her, det hedder gochujang. Jeg er ikke sikker på, at jeg siger det rigtigt. Og det er, at man tager stærkt chili og moser der og blender det. Og så får det også lov at stå, indtil det begynder at gære. Og så er der, jeg ved ikke, hvad det hedder på koreansk, men det er tørret fisk. Der er øjne og indvolde og skæl og hud og hår, det hele. Og her er der noget, der hedder talugi. Og det her, det er mu jolang. Okay. Okay. Er du klar? Ja. Så det her kinakål. Altså det her, det smager meget godt. Det er stærkt. Jeg kan godt lide det her. Det er stærkt. Det smager faktisk rigtig frisk. Ja. En anden ting, de elsker at spise, det er... Skal vi spise rå hvidløg? Hele fed hvidløg. Lige have det her mose chili på. Er det stærkt? Ja, selvfølgelig. Jeg kan godt lide ingen... Nej, hvidløg. Ikke bliver kraftigt. Du dykker til, at du bliver smidt. Nå, det her. Men det er jo en hel fisk, det her. En hel fisk. Den er bare tørret. De fanger dem, og så putter dem op på en sten, og så tørrer de. Det lugter klart. Det lugter virkelig af hundemad. Det skal tykke til, den forsvinder. Okay. Kan du godt lide det? Hvor mange gange jeg kunne. Nu kommer vi til de 2 der. De her 2, dem har du aldrig prøvet før selv. Nej, jeg har set dem, jeg har aldrig smagt dem. Dem der kommer nu, de lever i sand eller sådan noget mudret jord. Sand eller mudret jord? Ja. Okay. Du skal ikke kigge så meget på dem, du skal bare spise dem. Hvad pokker er det der? Det er orme. Er det en orm? Ja. Nej. Det er 100. Nej. Kom, du kan bare tage en lille længe. Den er stor. Du tager bare en lille længe, kom nu. Det ligner, det er bare en bønne. Det er bare en bønne. Kom, det er en bønne. Det er ikke en bønne. Det er jo for at få proteiner. De har ikke så meget mad derude i de der fattige områder. Det der, det er tankerne, der spiller med en der. Altså okay. Her, der virkelig sætter mig til på grænsen. Den her, den lever i rådne træstammer. Nej. Jo. Jeg tror, jeg kan finde en rigtig god en. Er det også orme? Det er sådan nogle, de lever. De kan blive op til en halv meter lange. Og du kan se ligesom finnerne, hvordan de sådan bevæger sig gennem det her rådne mose. Det er løgn. Vi spiser bare lidt værre. Er det en ål? Det er ligesom en ål. Jeg kommer ikke til at kunne tage det der i munden. Du tager bare den der, så tager jeg den her. Jeg kommer til at tage en bid af den. Så nu kan I afgøre, om det er far eller søn, der vinder. Er du klar? Nej. Det gjorde du ikke, det der. Nej. Du smager lidt sur. Nej. Jeg tager en bid af den. Okay, det er da værre at tage en bid. Det er ligesom at bide hovedet af en græshoppe. Nej, hvad vil jeg sige? Jeg vil ikke skælde det af. Så kører vi. Så kører vi. Kom nu. Nu kører vi. Du kan gøre det. Kom nu. Det kan jeg ikke.
faktisk ret stolt af dig. Jeg skulle ikke have spist lige før, vi gjorde det her. Nej. Så det der er dit orm, og det der det er også en... Ej, det er sådan en... Er du klar? Er der mere? Nej, jeg pranker dig. Har du? Ja. Det er ikke orme. Nej. Jeg tænkte nok. Det her, det er bare... Det er stilken fra en plante. Det er det, jeg siger, det er tankerne, der spiller en rolle. Var det sjovt? Ja. Jeg tænkte nok. Jeg tænkte på, nu laver jeg en mindgame med dig. Hvor at, jeg kører den rigtig realistisk med fisken. Jeg tænkte også, du kan simpelthen ikke gøre det så iskoldt. Jamen så har jeg pranket dig, du har pranket mig også. Det er hævd for chili prank. det er den der berliner, du gav mig. Uanset hvad, så er jeg stolt af dig. Ej, hvor føler man så bare... akavet bagefter? Du fik mig, det må jeg indrømme, det gjorde du. Jamen, hvis I kunne lide at se den her video, så må jeg meget gerne smide et like. Vi kommer meget snart tilbage igen med en ny far ved at søn, faktisk. Og det kommer til at blive sindssygt fedt. Vi glæder os rigtig meget til at vise jer, hvad det handler om. Og der er det mig, der udfordrer dig, ja. Hvis I også kan lide den her serie, så husk at smide en kommentar med noget, vi kan udfordre hinanden i. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Ej, du fik mig altså bare det gjort. Tak fordi I så med. Ej! Ej, der fik du mig altså.